Noget med, at vi bare sådan holder her, helt hernede. Så kommer han gående. Og der er nogen, der har sat flag op der. Vi kan også køre op og holde på. Skal vi lige hente et flag, Borgman? Er der det? Der er et flag herovre. Hvor? Til venstre. Ja. Det skal være helt perfekt. Nej. Vil du ikke komme ud? Det var derfor. Skal vi bare holde hernede, eller hvad? Ja, ja. Lidt længere ned tilbage. Lidt længere tilbage. Ja. Hold kæft, det er godt. Ej, Anders! Kom nu. Skynd dig, Anders. Jeg skal bare køre. Ja.